Du er super så langt, du ikke engang kan se noget. Er det en bolle? Det regner udenfor. Det er vinter. Det er kedeligt. Der er mørkt. Og dine briller bliver dukket, så du ikke kan se noget, når du kommer ind i bygninger. Det er faktisk ret træls. Også når der kommer dråber, når det regner. Det er også træls. Ja, der er faktisk rigtig mange problemer med at have briller, og det er faktisk rigtig træls nogle gange. Selvom at briller er lidt seje, så er det sådan også lidt et ulempe, når du ikke har brillerne på. Men de er søde. Nu vi snakker om briller. Kunne det så ikke være sjovt at prøve at se, om vi kan gætte YouTubere uden briller på? Og vi vil at kalde lidt, når man er blind, fordi bogstaveligt talt, når du ikke har briller på. Det er rigtig sjovt, der er mange folk, der tror, at når du ikke har briller på, så er det sådan lidt, når du tager sådan for eksempel, kan du vise jer tre fingre? Og så er folk sådan lidt, kan du ikke se? Sådan, jo, det er bare mega sløret. Ja, lige præcis. Så det er ikke sådan, at man sidder og ser 10 fingre, når der er 3 fingre. Det er bare sådan, nej, det er bare sløret. Så skal det være skelåret eller noget andet. I hvert fald, vi skal gætte YouTuber, men vi er blinde. Så det vil sige, at vi tager brillerne af, og bare lige for at så sige det. Jeg er nok den, der er mest blind. Samme meget blind. Jeg er rigtig blind, og måske hvis det er nogen af jer, der går med briller derude. Jeg har minus 3, og måske også næsten minus 4 på det højre øje. Bare så I har en idé om det. Og det vil sige, at vi er nærsynet, så det vil sige, at vi kan ikke se ting, der er langt væk. Ja, vi kan se ting, der er tæt på, kan vi se rigtig fint. Ting, der er langt væk. Og hvad er dit syn? Jeg er minus 1,25 og minus 1,75. Så jeg er ikke så aggressiv igen. Så det betyder også, at jeg kan nok gå lidt længere tilbage end sammen igen. Så det, vi har gjort, ikke? Vi har stillet vores bærter op herover på vores bord. Og så har vi en stol. Og den stol flytter vi hver eneste gang, man gætter rigtigt på en YouTuber. Der flytter vi stolen et skridt tilbage. Så det vil sige, at jo længere du kommer tilbage, jo sejere er du, og jeg kommer nok lidt længere tilbage, end du gør. Jo sejere er du, så hvis man ikke kan se noget, så er du bare ikke sej. Nej. Så skal vi ikke bare se, kom i gang? Skal vi ikke bare gå fuld gang? Første levende billede er en asiat på 23 år, og som er en letvægter. Og som der helt klart har tænkt sig at snyde i den her kamp her. Det er Sommerrytte! Så ja, det er det mest avancerede setup nogensinde. Det ser I bare sådan ud her. Vi har vores bærbare. Vi finder et billede på Google. Vi gemmer billedet. Og så kommer I til at kunne se billedet, imens vi skal prøve at gætte. Og så vil vi selvfølgelig også prøve at se, om I kan sløre det nogenlunde ligesom om, at det føles for os at se billedet. Ja, det ser måske ikke ud af meget, når Sami sidder så tæt på. Men tro mig. Når hun tager brillerne af, hun kommer ikke til at kunne se en brik på computeren. Og vi flytter hende længere, længere, længere væk. Jo, hver gang hun gennemfører en af de her YouTubere, jeg sætter på. Jeg tror ikke, jeg gennemfører nogen. Jeg er så blind. Så er det første levende billede på skærmen. Hvem er det? En, der er blevet zoomet meget ind på. Er det Kasper? Bing, bing, bing! Hey! Hvor meget er han lige blevet zoomet ind på? Jeg ved ikke, hvor svært det er at finde et billede af Spørg Kasper, ikke? Inden på Google, fordi alle sammen er virkelig grimme. Du har da ikke fint sagt! Alle bare sådan zoomet ind i det screenshot på videoen, hvor man bare ser allermindst charmerende ud. Det er smukt. Du kunne bare ikke finde et mere fotogent billede af mig. Jo, du vidste det godt! Jeg synes, det er meget nemt at se, hvad det er for et billede, der er. Hvem er det? Ej, hvem tror du? Det er dig. Nej, det er mig. Det er dig. Jeg tror bare, jeg fik at gå et skridt tilbage allerede. Det gider du ikke se på det, du bare... Nej! Det er Jack Style. Da, du gør det! Hold op, jeg er god! Hey! Hvorfor er du så god? Jeg troede, det var svært at så finde ud af, at det var ham, der var i sit naturlige habitat. Du skal længere væk. Det værste er, det ligner som om, han har Johnny Bravo-hår på grund af det der headset. Der er ikke sådan... Det ligner virkelig som om, der er sådan en, like, sådan... Vrup, vrup, og sådan... Du ved, så er det virkelig bare... Hey, Det ser helt forkert ud. Synes du, han ser forkert ud? Du har længere zoomet særlig ind i forhold til mig. Jeg har zoomet ind med dig, din skid. Du skal længere væk, skal du. Det er en, der er blond, kan jeg se. Er det en, der gør sådan her med hænderne eller sådan noget? Nej. Det ligner det. Det ligner det af mig. Det ligner sådan... Okay, det er i hvert fald en, der er blond. Det ligner lidt nydelhår, synes jeg. Det er sådan lidt gult. Er det ikke det? Er det dig? Ja, det er mig. Jeg troede, det var min bukser til blond. Det er sådan et billede på, om sommeren eller andet. Nå, jeg ved godt, for jeg synes, jeg så sådan to hudflammer, der gik den her vej, så jeg troede, det var dine hænder eller sådan noget. Det er fordi, du lige brugte lang tid på at gætte mig, hvor du nederen. Det er lige nødelhår. Du zoomer maksimalt ud! Du får mig til at gætte en post-it stamp! Jeg har aldrig set sådan en lille Jens Forum før. Du gætter det stadig! Er det det? Ja!
Åh, men jeg tror, fordi Jens Fogh var ret nem at genkende. Det er han ikke, du sværer! Nej, han var meget nem at genkende! Nå, siger han, det svær, så er det svær. Altså, I skulle næsten se, hvordan jeg ser det, ikke? Jeg vil ønske, at man kunne optage ud fra mine øjne, for... Det er et rent gæt, at det er Jens Forum. Jeg vil have, hvis du var, fordi jeg faktisk havde gættet dig, og så er det bagefter. Nej. Nej, det er ikke. Bis. Parasito. Det er Lasse. Det er en, der har et meget rundt hoved. Synes jeg. Sådan lidt rundt i det. Sådan hyggelig. Det værste er, jeg synes, det ligner en, der har hanekam. Det er der ikke særlig meget sådan hår i siderne, så det ligner hanekam. Jeg kan ikke se det. Det ligner der glasskab i baggrunden. Åh, oh, det er cool. Hvis det er det, det er det sikkert ikke. Åh, oh, er det kom-kin? Ja. Åh. Det gør det. Du var sådan lidt af, det ligner der hanekam. Okay. Nej, det var ikke forlagt. Holy moly, han blev lige hardcore der, mand. Det er fordi, jeg kun kunne se hår her foran, men ikke så meget i siderne. Hvad hvis jeg bare one-shotter den her? Hvad får jeg for det? Hvad hvis jeg siger, det er super Pinky Kitty? Nu stopper du altså! Er det det? Nu stopper du! Hun er ret nemt genkendelig, for jeg kan lige se det der hår foran det ene øje. Jeg kan se, der er en grøn baggrund, men hvilken YouTuber bruger grøn baggrund? Det værste er, jeg kan ikke se ansigtsudtrykket, så det ligner bare sådan... Har personen hår? Altså, jeg vil ikke svare. Det ligner en, der er skaldet. Er det en, der har briller? Skaldet og briller? Jeg kan overhovedet ikke se ansigtet nu. Jeg kan også se, at vi er gået lidt længere væk fra bærbaren. Hvem har en grøn... Er det Benny One? Nej. Åh, oh, nej. Jeg kan ikke se, hvem har en grøn baggrund. Hvor mange har ikke en kvist? How should I know? Har personen skæg? Altså, jeg vil sige, det er heller ikke det mest... hvad kan man sige... fotogene billede nogensinde. Nej, det er også godt nok. Det må gerne være lidt udfordrende. Det her, jeg kan slet ikke se. Jeg kan overhovedet ikke se ansigtet lige nu. For mig, der ser jeg bare... en brun klækket ind i midten af billedet. Ingen... no offense. Jeg kan jo ikke se noget. Det er en, der er skaldet. Er det ikke det? Nej, der er hår på hovedet. Er det spørg Kasper igen? Nej. Det er heller ikke dig igen. Nej. What? Nej. Hvordan skulle jeg vide det? Det hjælper ikke engang at knibe øjnene sammen. Jeg kan det er sige, at du ser personen. Er det en, jeg følger? Ja. Hvem følger jeg? Er det en dansk YouTuber? Nej, det er det ikke. Åh, nej. Det er ikke en dansk. Er det PewDiePie? Ja. Det er det der mega gammelt billede. Åh, det er et gammelt billede, du har fundet af ham. Ja, ikke? Okay, hvad er det her? Noget siger mig, du skal ud af lejligheden, du har ikke se noget. Ja, du ved, det er meget svært ikke at se hende, som min navn, min kanal er opkaldt sammen med. Det er Kaja. Jeg flytter meget længere tilbage. Det der, det synes jeg ikke er en YouTuber. Er det agurker? Kan du lide agurker? Hvad er en YouTuber der? What? Du er super så langt, du ikke engang kan se noget. Er det en bolle? Er det ollerboller? Det er det ikke. Det ligner en muffin. Så du siger YouTube, de muffins. Men det er ikke rigtigt. Det ligner en kage. Det er det heller ikke. Så det er ikke mad. Det er ikke mad, vel? En YouTuber. En YouTuber? Det ligner en muffin. Det er det ikke. Jeg har lyst til at sige dit navn, ikke? Men jeg vil være mega offensivt. Gør det. Sådan en futte. Nej. Det har det godt nok ikke. Du har zoomet så lidt ind, jeg kan ikke se noget. Samme jeg har bare bogstaveligt talt gjort den sådan postage stamp size. Den er størrelse med en frimærke, hvordan skal jeg nu sådan se det? Du kunne gerne alle de andre, de var også på størrelse med en frimærke. Ja, men det er fordi det... Du er sikker på, at det er en person, ikke? For mig er det der seriøst en muffin. Det er ikke en muffin. Skal jeg se mere ind? Er det bare slideshow? Nej, what? Jeg synes, det er en kugle. Så meget rundt kugle-agtig. Men det er ikke en person. Jeg vil bare gerne have dig til at se på det. Hvad er det der? Er det en bowlingkugle eller sådan noget? Det er det ikke. En mønt? Det er det heller ikke. Hvad er det der? En frugtskål? Nej.
Ja. Hvad er det for noget lort, du viser mig? Hvis det er bananer, ikke? Hvad er det der? Det er sådan en kugle i en skål. Jeg troede, det her gælder YouTube, og ikke gælder kugle i en skål. Det var sidste gangen. Det der, hvad er det der? Giver du op? Hvad er det? Giver du op? Ja. Jeg vil bare gerne have til at sidde og se på et stykke skænke. Er det et skænke? Ja. Jeg vil bare gerne have til at sidde og se på et glas ud af skænke. Jeg vil gerne tage brillerne på, hvis I gerne vil se skænken lidt tydeligere. Hvorfor får du til at se på et skænke? Jeg har bare lyst til at se på det. Er det ikke fint? Hvorfor et stykke skænke? Du ved godt, når jeg sidder for her på, hvor jeg så, ikke? Ja. Der ligner det seriøst sådan en orb, sådan en eller anden, du ved, sådan en krystalkugle med et eller andet indeni. Det er meget deep skin. Det ser virkelig, virkelig anderledes ud. Det er ikke mad igen, vel? For jeg kan se noget grønt. Der er sådan noget lyserødt ude i siderne. Det er mig. Jeg har lige kaldt mig selv en agurke. Wow! Hvad er det lyserøde? En af det baggrunde. Åh. I see. Kan du den her? Placeman 1? Jeg kan lige sådan, du viser en YouTuber gætter af det indstand. Og det var så... Sæt, du har ikke dårligt syn. Jo, jeg har dårligt syn. Ved du, hvad det er, der afslører det? Det var huen. Huen? Er det ikke en hue? Nej, det er, er det håret? Men det er en hue, men hvordan kan du det afsløre det? Det er, fordi jeg ved bare, at Placeman 1 har sådan en hue på. Alle YouTuber går med hue. Nej, men det er sådan en lille sort hue. Det ser så dumt, når man kniber øjnene sammen. Det er snyd! Ikke fordi det hjælper så meget, jeg er alligevel så langt væk. Hvem har... Der er blå og lidt... Der er blevet zoomet meget ind på ansigtet. Altså, jeg vil sige, det her det er altså også hard mode, det her. Nej. Okay. Det er også en, der ikke har meget hår. Eller også har hanekam op i toppen eller sådan noget. Jeg har ikke meget hår i siderne. Hvad er det, hanekam? Det er fordi, drenge i dag har ikke meget hår i siderne. Jeg har den. Det er Jørgen. Ja, det er. Oh! Har du så fundet mig en ordentlig udfordring nu? Ja. Marcos. Du skal ikke til lægen eller brillelæge, nu det hedder. Du kan sagtens se. Det værste er, det er fordi, jeg bruger lidt tricket, du ved, som du også gør. Jeg har direkte kage på ansigtet. Hvordan kunne du gætte det? Har en kage på ansigtet? Ja, han har. Det vidste jeg ikke. Jeg troede, det ville være udfordret. Sidste bossen. Jeg er klar til sidste bossen. Hvad har du fundet til mig, der er udenfor? Det er on mig. Det er sådan et, det ligner sådan et turistbillede eller sådan noget. Det er en, der er udenfor. Det ligner sådan et blåt jakkesæt. Man kan godt se, hvor meget du struggler lige nu. Og den der, den her, jeg har ingen idé. Okay, jeg kan se, det er udenfor. Er det ikke ude? Jeg håber, det er udenfor. Ja, det er udenfor. Okay, okay. Så har vi så meget på plads. Det ligner en blå smoking-person her på, og jeg kan ikke se ansigtet. Det er helt ukendt for mig. Okay, nu er du langt væk, så. Nu er jeg langt væk. Jeg kan overhovedet ikke se ansigtet. Det var så en lille mini-et. Jeg skal jo nærmest kunne genkende billedet, før jeg ved, hvem det er jo. Skal jeg zoome lidt ind? Ikke fordi det hjælper så meget. Altså, nu er ansigtet samme størrelse som nogen, du har gæld. Nej. Det er det da ikke! Det ligner så en lille sådan spids med en tændstik eller sådan noget hovedet. Er det en smoking, eller er det en jak? Er det dig? Nej, det er ikke mig. Okay. Det er det i hvert fald ikke. Jeg prøvede. Mørkt hår? Måske? Eller har personen overhovedet hår? Ja. Okay. Hvad er det, Lasse? Nej, det er det ikke. Er det en YouTuber? Ja, det er det. Det er ikke mad. Det er ikke mad? Nej, det er ikke mad den gang. Nu spørger jeg rigtig dumt, men er det Oller? Nej, det er ikke Oller. Nej. Oh, no. Jeg ved ikke, hvorfor det har været i tankerne. No, det er ikke Oller. Okay. Men den har sådan et lidt aflangt ansigt. Det er ikke så rundt igen. Ikke engang, når kigger øjnene sammen, hjælper det. Man kan godt sige, nu er du virkelig kommet ud på din limit. Ja, nu er jeg virkelig ved mit limit. Skal jeg zoome mere ind? Det er også noget med dreng. Alle drenge har den samme frisyr. Det er nemmere med piger. Der er endnu mere zoom ind nu. Det ligner en, jeg gik i gymnasiet med.
Ej, det gjorde du ikke. Okay. det gjorde du ikke. Det kan jeg godt garantere dig. Who is this? Han ligner sådan en hagesmæk person her på nu. For det er jo bare sådan hvidt her. Hagesmæk hvad? Jeg tror, jeg skal zoome mere ind. Er det en, der har briller? Nej. Det er slemt, når man spørger, om det er en, der har briller, så ved man godt, man ikke kan se noget. Ej, jeg kan slet ikke se det. Giver du op, eller skal du have et hint? Et hint. Jeg vil den her. Jeg prøver at finde ud af et hint, der ikke er alt for åbenlyst. Smiler personen overhovedet på billedet? Konfirmation. Gigs. Ja. Oh, what? Hvordan ser billedet ud? Jeg så noget helt tredje. Du kan godt se mig sådan, er det old? Og så sådan, aaaah. Det ligner. I'm so sorry. Jeg er blind. Nu er det i hvert fald blevet confirmed. Åh, det er sjovt da. Er det glaseret skænke igen? Goddammit! Du kan virkelig glaseret skænke, kan du? Du bruger det samme billede igen. Det er ikke det samme billede. Det ligner det samme billede. Hvorfor laver du skænke igen? Du er langt tilbage. Ja, nu er jeg bogstaveligt talt i den anden ende af lejligheden. Så hvis jeg kan se det nu, ikke, så er der noget galt. Tis, du har valgt et post-it stamp igen! Du kan ikke gætte post-it stamps! Og det er en YouTuber, ikke? Det er en YouTuber. Det er ikke en glaseret skinke den her gang. Har du nogen anelse om, hvor svært det er at se for den her afstand, ikke? Jeg er mere end dobbelt så langt væk, som du var. Det giver også god mening, når mit syn er dobbelt så dårligt som dit. Du zoomer også helt ud. Jeg er ikke engang zoomet ind overhovedet. Altså, jeg sidder og kigger på et frimærke. Jeg har siddet og gættet alle billeder, men alligevel er det ikke okay. Det, jeg kan jo ikke se det der. Jeg har faktisk fundet en final boss. Jamen, synes du, største personen er sådan her. Du kunne da gerne alle de andre. Ja, men. Bærsinger? Nope. Den mand, det er. Nope. Wow. Nu begynder jeg bare at kende. Beskriv billedet. Svist, jeg kan ikke se det. Du har lavet det så småt, jeg ikke kan se det. Nu er det ikke, nu har det ikke noget at gøre med, at det slører. Nu er det bare noget med at gøre med, det småt. Skal jeg bare zoome ind? Du må godt gøre sådan, så det er lidt større, tak. Du snyder bare mega meget. Det var sådan, at hun kan være super meget. Du skal ikke se noget. Lasse? No. Johnny Gade? Nej. Nå, det var jeg faktisk sådan sikker på. Du synes, det ligner meget Johnny Gade? Er det mig selv? Ah, nej. Nå. Er det Gex? Nej. Er det Husum? Nej. What? Hvem er det så? Problemet er, så går vi ind i et territorium, hvor alle YouTuber ligner hinanden. What? En af trierdrengene? Nu nævner du bare lige YouTuber. Ja, nu nævner jeg efterhånden bare alle, der er drenge, ikke? Altså, fordi det ligner en dreng. Jeg synes, det ligner en dreng. Ja, det ligner en dreng. Jeg synes, det ligner en dreng. Ved du, det irriterende er ikke, når jeg kniber øjnene sammen, så ændrer tøjet farve. What? Så lige nu ligner det en person, der står op med en frakke. Det er sådan, at gør sådan her. Så bliver det en person, der sidder i en trøje. Så er der, det er irriterende. Der, jeg ser to forskellige ting. Jeg tror faktisk, du ser nogenlunde det syn, som jeg så i de andre billeder. Skal jeg zoome mere ind? Det må du gerne. Det ligner noget taget fra sådan GTA eller sådan noget nærmest. Det ligner en, der står med sådan solbriller på. Det ligner en med solbriller på. Oh my god. Tell me. It's Benny. One. Det er også der, hvor du ser Lasse, så sådan lidt teknisk set er det Lasse. Oh my god, hvor du nederen. Det var jo faktisk Lasse jo. Ja, det var Lasse. Bare ikke den Lasse, du tænkte på. Det er bare Lasse 1 i stedet for. Oh my god. Okay, man kan godt se, du er meget mere blind end mig, fordi det med, at du... Jeg var dobbelt så langt væk som dig før, og jeg næsten ikke kunne gætte det længere. Så du mener, det er konklusion? Konklusionen er, at jeg er blind. Konklusionen er, at du er blind. Og du er dum. Og at... Man kan også bare se, ikke? Altså, jeg skal så langt væk, før jeg oplever den samme oplevelse, som Sammy har, hvor man simpelthen overhovedet ikke kan gætte, og jeg har helt ondt i øjnene af at sidde og knive mine øjne så meget sammen. Men man får lidt ondt i hovedet af det. Man får virkelig ondt i hovedet af det, faktisk. Man får virkelig meget eye strain, så det er ikke så godt. Og det er derfor, hvis I har dårligt syn, kig på det. Wow, nu her, hvor vi bare sådan skulle trække den op af hatten og sige, og derfor den her video sponsoreret af optikere! Sådan et... Altså, I wish, jeg vil gerne have nogle nye briller, men det er så en det kunne være lækkert, altså. Det kunne være nice nok, sådan du ved. Sådan, gerne have sponsor nye briller. Sådan optikerspons, ikke? Det kunne være meget nice. Og men, det ville være lækkert. Men, nej, bare roligt. No.
Men anyway, jeg håber, at I nåede den her video, synes den var sjov. I må meget gerne skrive i kommentarerne, hvad det er, I synes, det var den sjoveste video. Og selvfølgelig også rigtig gerne like video, for det bliver vi rigtig, rigtig glade for. Og hvis nu du sidder med en fantastisk idé til noget andet, man også kunne lave, så må du selvfølgelig altid gerne skrive en kommentar med det også nede i bunden. Så vi vil egentlig bare så rigtig mange tak, for at I smadrede ud, folkens. Og ja, bye bye!